Der er lavet nogle nye regler omkring, hvis man er på stoffer, altså narkoman, og hvis man er en ældre narkoman, som ikke kan komme af stofferne. Selvfølgelig vil man prøve at se, om man kan rehabilitere uden stoffer, men man har ligesom erkendt, at der nok er nogen, som er på hård narko, som ikke kan komme af stoffer. Og jeg mener, man har lavet i København nogle forsøg med uddeling af hårde stoffer, sådan at personer på hårde stoffer, de for det første ikke skal begå kriminalitet, men at de også kan få noget bedre sundhed. Jeg ved ikke, hvordan det er Esbjerg Varde med de ting, men det burde I måske kigge lidt på. Fordi at der er rigtig mange på hårde stoffer, også i arbejde, altså folk, der arbejder i sundhedsvæsenet, læger, dyrlæger, sosu osv. I skal måske til at kigge lidt nærmere på det. Det samme også med alkohol. Der er AA, som hjælper rigtig mange mennesker. Der er også private centre, der hjælper alkoholikere. Der er rigtig mange i Syd- og Sønderjylland, som hver dag er påvirket af alkohol. Også på arbejde. Det er værd at søge hjælp. Hvis det er, at man ikke kan få bevilget hjælp på en eller anden måde, så findes der også altså folk i kirker, som kan hjælpe.